Dette er historien om drenge på et børnehjem i Danmark. Han havde nogle hænder, som kunne dække hele et barnehoved, og han brugte dem flittigt. Og så havde han et trick. Han røg pibe, kan jeg huske. Og den kastede han op i luften, og så kunne man simpelthen ikke lade være med at kigge efter den pibe. Og så fik man en, som man trillede. Han var ekspert i at give specielle øretæver. Der er flere drenge, der har fået ødelagt deres trommehinder op. Det er historien om to mænd, der har valgt at fortælle om den barndom, som staten fandt var bedst. Det er også historien om de lærere og ansatte, som havde ansvaret for deres opvækst. Jamen, de var gule og blå, og var jo slet ikke til at vise frem. Og derfor så lå de på sygestuen, indtil de kunne vises frem igen. Det er også historien om, hvordan en psykiater foretog medicinske forsøg med børn, uden at kende følgerne. Man må sige, man med statens velsignelse har banet vejen for, at de skulle udvikle et betydeligt misbrug i en ganske tidlig alder, som givetvis har været dødeligt for mange af dem. Det skete i 60'erne, da Danmark var præget af vækst, udvikling og oprør. Men disse drenge havnede i en tidslomme på et hjem med opdragelsesmetoder fra en helt anden tid. Jeg kan godt forstå, hvis de i bakspejlet ikke har fortrængt ondskaben, så vil det stadigvæk stå lysende klart hos dem. Det kan jeg godt forstå. Det er så en familietur, hvor jeg er med på et af dem til Møns Klint. Der er min farfar og min far. Arne Rol Jørgensen vokser op i Københavnerforstaden Holte. Han er det mellemste barn ud af en søskende flok på 5. Der er et billede af mig der. Jeg havde ikke ret meget lyst til at gå i skole. Jeg synes, det var sjovere at tage min skoletaske og så tage toget til København. Det der, det er vores hus oppe i Holte, som min far selv byggede. En dag bliver Arne hentet af børneværnet. Ingen af forældrene er hjemme, da det sker. Værnet reagerer på Arnes pjekkeri fra skolen. Han skulle følge med. Så bliver jeg sendt på børnehjem. Det øjeblik, det har jeg stadigvæk i erindringen. Og står der totalt magtesløs. Et fremmed sted. Med sommerfugle i maven og vide, at du var helt alene. Godhavn var i 60'erne et af Danmarks største og mest respekterede skolehjem. På papiret er det et hjem for adfærdsvanskelige drenge, men i virkeligheden var der ikke nogen klar linje i, hvem der blev sendt til Godhavn. Derfor blev også drenge som Arne med højt skolefravær eller andre milde forseelser sendt til Godhavn sammen med forhærdede ungdomskriminelle. Arne er 14 år gammel, da han kommer til drengehjemmet. Det var ikke Guds bedste børn. Det er sjovt at sige. Det var børn, som ikke makkede ret, som han sagde dengang. De skulle have en ordentlig opdragelse. Med den tids opdragelsesmetoder. Og det var ydmygelse og bank. Det var tugthus, vil jeg kalde det. Jeg kan ikke huske alle navnene, men jeg kan... Deres ansigter er printet dybt i mit sind. Johnny Vinblad Jensen voksede op i et arbejdermiljø på Nørrebro i København. Johnny pjekkede jævnligt fra skole og blev indblandet i små rapserier og knallertyverier. Derfor ender han i en alder af 12 på Godhavn. Jeg kan huske min ankomst, og den første jeg møder, det er forstander Bæk. Og jeg kan, når jeg tænker på det, kan jeg næsten mærke, hvordan mit blod fryser til is, fordi hans øjne var simpelthen så stikkende, og han, når man kigger på det som en lille dreng der, ikke, så han jo rigtig, rigtig uhyggelig ud. Godhavn havde dengang plads til 70 drenge i alderen 12-18 år. De større drenge var lærlinge på hjemmets gartneri, smedeværksted eller snedkeri. De mindre drenge, som Arne,
gik i skole på hjemmet og skulle arbejde om eftermiddagen. Ligesom de andre drenge får Arne en seng på den fælles sovesal. Det var en dreng, som havde hjemmeve, lå på sovesalen. Og deroppe var det sådan, at man havde sådan en lille bur, hvor den lærer, der var på vagt, han sov. Det var sådan en lue, ligesom billetlue, hvor han sidder og holdt øje med, at vi opførte os ordentligt. Og at vi ikke larmede, og vi sov. Han lå og græd, og han fik besked på flere gange, at han skulle holde sin kæft. Og han blev ved med at græde. Og så gik læreren hen til mig og bankede ham, og han blev ved med at græde. Så endte det til sidst med, at han fik ham til at makke ret, men det resulterede så også i, at drengen havde fået brækket en arm. Der var jo mange lærere deroppe. Dem, jeg nok husker mest, det er jo nok dem, som var nogle grove, sadistiske personer. Og dem, der ikke var det, havde jo nok ikke så mange andre muligheder. Specielt en af lærerne gør et stort indtryk på Johnny. Ja, han var ikke nogen rar mand, nej. Også det, man kunne se, han nød det. Man kunne virkelig se, han... det var ligesom et skuespil, det havde en begyndelse, og så oparbejdede han et raseri, og så kom jo tæverne. Og så lignede han en, der havde fået orgasme bagefter. Man var ligesom nødt til hele tiden at gøre helt nøjagtigt, som det blev sagt, fordi altså, hvis man så det så ondt på en. Hvis du ikke gik på den rigtige måde, når vi gik i en trop, når vi skulle ud til et andet sted og grave noget jord, så fik det bare på hovedet. Det er svært at forklare. Det var jo hele tiden forkert. Godhavn blev i de år ledet af forstander Christian Bæk. Bæk nød stor respekt i hvide kredse. Det var også et sted, vi tydede hen for at gemme os lidt, fordi der havde vi lidt fred og ro. Så kunne vi sidde deroppe og snakke med hinanden og fantasere og sådan være drenge sammen. Ikke? På et tidspunkt kom der en ung gut herop, som ikke burde have været her. Og han var ved at gå i stykker af at være her. Så fandt vi på, at det skulle ud, som om han havde forsøgt selvmord. Så vi gjorde det, at vi kvælte ham, til han blev blå i hovedet, og så hentede vi en lærer og fortalte, at han havde forsøgt at hænge sig, vi havde skåret ham ned. Og så efterfølgende kom han hjem. Det var det, vi fik at vide. Ikke? Jeg kan se, hvad der sker, når det ikke går hurtigt nok, hvordan han gennembryler en lille dreng og sparker ham, når han ligger ned på jorden. Ham, den lille dreng, der gik ud over den aften, han var også en af dem, der næsten aldrig fik besøg. Han var virkelig god til at udvælge de svageste. Og det kunne vi bare ikke klare. Vi kunne ikke klare at se det mere. For første og eneste gang oplevede Johnny, at drengene i samlet flok gjorde oprør mod en lærer. Os, der var større, vi fik simpelthen nok af det. Og vi tog ham og smed ham ud over gelænderet med hovedet nedad. Det bedste, jeg kan sammenligne det med, det var, hvis jeg i dag kom i en situation, hvor det var et spørgsmål om liv eller død. Og jeg tror, det var sådan, vi oplevede det. Men vi var tændt af raseri og tænkte ikke på konsekvensen. Men han overlevede jo. Det var der mange af drengene her, der ikke gjorde. Der var mange, der tog deres eget liv hen ad vejen. Mange er døde med en sprøjte i armen. Først i 1970 skete der for alvor forandringer på Godhavn. I direktoratet for børneforsorgen blev en ung mand ansat som inspektør for børnehjemmenes drift. Og det skabte dønninger langt ind i den danske børneforsorg. Oskar Plougmann indførte helt nye rutiner for besøgende på hjemmene. Han kom uanmeldt og insisterede blandt andet på at snakke med både børnene og medarbejderne. Normalt så var det stort set kun forstanderen, der blev hilst på, og så blev der gået en runde, og så kørte man afsted igen. Så de var meget forundret over, at jeg også ville snakke med medarbejderne, og det med børnene, det var de nærmest chokeret over nogle steder. Oskar Plougmanns metoder førte til en række sager på danske børnehjem.
Der fik det konsekvenser for medarbejdere, som måtte finde andet arbejde, eller som ikke avancerede til den stilling, de regnede med, fordi de ikke havde fulgt spillets regler. Også på Godhavn får samtalerne med børnene alvorlige konsekvenser. Og der er der også på Godhavn været en situation, det kan der ikke ske noget ved at sige, det er så almindeligt kendt, hvor en medarbejder fik 2 timer til at pakke sine sager, hvis han ikke ville have det at anmelde til politiet. Så der har også foregået nogle ting.